Hov, hvad nu optaget? Hej Paul! Jeg håber, det sidder på cyklen. Jeg håber, det sidder på cyklen. Du starter bare sådan, du er patient 0 i zombie. Ja. Var du ude at drikke med dem i går? Nej, jeg ved ikke. Vi kan jo ikke få 3 Hvad fanden har du været ude at drikke? Hammer og yoga. Nå, det var... Jeg troede, det var helt... Ja. Hvad er det, man skal have? Den trækker nedad, når man kommer ind i... Når stenene kommer ind i det der tyngdefelt, så falder det. Og hvad kan den her? Den kan springe luft. Når du trykker op på skærmen, så er det ikke så tid efter, den er ramt noget. Hov. Laver lige noget product placement. Du skal skrive det først, når du viser videoen. Skal man det? Ja, denne video indeholder product placement. Det var det, jeg sagde til dig sidst. Det har du sagt. Du ville ikke gøre det, fordi du er så fucking dum. Men du har vist det. Det står der. Mandag den anden i 4. bliver tømt. Hvorfor det? Fordi det skal du bruge den. Den er svær. Alt er svær. Sune. Det er den anden vej. Den anden vej. Okay, det her er det indenfor. Det er checklist. Det er forskelligt hver gang. Du kan bare zoome ud, så kan du se det ikke for godt. Wow. Og det kunne du godt have sagt. De her, det er ikke man trykker, så kører de ikke hurtigt. De skyder det hen, hvor man trykker. Det her... Ja. Prøv at se her. Ja. Det er mega sejt. Den vej. Det er mega sejt. Det vidste jeg jo ikke. Det er awesome. Jeg ved, om de kan se. Wow. Slicen. Hvorfor gør den så det her? Ja, godmorgen alle sammen. Velkommen til produktdesignprojektet 2012. Det er jo appetitten i turbanen efter 3 kvarters hårdt kursusarbejde her på første år på IT-uddannelsen. Og jeg havde været der at starte ud på store IT-innovationer, så jeg tror, I kender mig derfra. Og I ved, at jeg har haft tip fra arkitektskolen på fysisk design. Så kender jeg også. Det er også nu, der er andre personer på produktdesignprojektet i år. Og vi har som sædvanligt en webside på Korsadmin, og der er nogen, der synes, den har været lidt sparsom i starten her. Men det er jo så fordi, at der er altid et lille overraskelsesmoment i de her projektforløb, nemlig hvad det egentlig handler om. Så derfor er det på vilje holdt lidt sparsomt indtil nu. Så har man i hvert fald et incitament for at være her i dag og få en spændende introduktion til, hvad det er, det skal handle om. Så lige fra i første omgang afsløre lidt om hvad der skal ske i dag, så er der et program for nu her, hvor jeg vil sige lidt generelt om projektet og opgaveintroduktion, hvorefter der vil være et oplæg om projektets emne, som er XX, og der er en der vil komme og holde det oplæg lige om lidt. Og når vi så har introduceret emnet, så flytter I ind i kropsbilaget. Og I kan godt tage deodorant og tandbørste og det hele med, fordi det er så der, I bor i cirka 10 minutter, indtil projektet til at overføre. Er det en overdrivelse? Kan jeg kigge herovre på instruktionen? Det er en overdrivelse. Ikke en overdrivelse, men bare lige husk, at der skal nu være 2, hvis man skal sove op. Okay. Ja. Men hvem skal sove? Ja. Men det er derovre, I får nogle gruppepladser til at arbejde med et projekt, og det er jo tænkt med fra fysisk design.
Den store forskel nu, det er så, at I skal koncentrere jer om det samme forløb i samtlige kursustimer, fordi der ikke er andre kurser i det her kvarter. Efter i dag, hvor jeg starter op her i auditoriet, så vil al undervisning foregå ved, at vi som undervisere kommer over i Chomsky-labbet, går lidt rundt og kigger på, hvad I arbejder med. I hjælper jer svare på nogle spørgsmål, og ellers så holder vi nogle oplæg, som er målrettet i forskellige aspekter af jeres projekt. Og det kan også være sådan noget med, at I siger, at I vil gerne have, at vi snakker om et eller andet, og så dukker vi pludselig op og gør det. Så det er lidt anderledes end en kursplan i et normalt kursus. Vi har dog primært sat en mandag formiddag af til, at vi som undervisere går over og holder de der oplæg, men det kan sagtens komme på andre tidspunkter også. Så derfor er jeg nødt til at holde øje med annonceringer af det. Og den første gang, hvor der sker, nu er det så allerede på mandag, 2. april, i mandagsslottet, hvor jeg dukker op. Og der har I så sikkert en masse spørgsmål også, så der tager vi lige en fælles spørgesession, udover at jeg holder et oplæg om, hvordan vi skal komme i gang. Ja. Underviserne, jeg har introduceret ting og mig kort. Når der står, hvad der er vores hovedfokusområder i forhold til projekter. Og så er vi så heldige for første gang i projektkursets historie, at alle de instruktorer, vi har, de selv har været igennem møllen, selv har taget uddannelsen og været igennem det her PDP-projekt. Det er jo en stor fordel, fordi I ved så præcis, hvad mulighederne og problemerne og faldgrupperne kan være. Og de vil faktisk her i eftermiddag ikke der sidder Maja Morten og der er kun én. Der er kun én pige, ja. Ja, så og Tobias stod heroppe for lidt siden. Men der dukker lidt flere instruktorer op her i eftermiddag, og ideen er så faktisk, at de lige fortæller lidt om, hvordan deres projektforløb var dengang, de havde det her projekt. Så de bliver lidt inspireret af hvad de har gjort, og måske har de nogle war stories omkring ting, der gør og ikke gør noget. Så det er holdet, og dem kommer I til at møde meget i kontorerne. De er nemlig bemandet Chomsky-labbet derovre. 2 timer om formiddagen og 2 timer om eftermiddagen hele projektperioden. Og hvad der bliver nogle huller, hvor de ikke helt kan dække det, men det er hovedsigtet, at de vil være der til at hjælpe jer, når I har nogle problemer. Så det var indledningen. Så vil jeg sige lidt mere om projektforløbets form. Det er sådan et projektet her, det ligger på toppen af alt det, I har lavet her. De første 3 kvarterer. Og det betyder så, at det er ikke sådan et forløb, hvor I får banket en masse nyt pensum af generelt art ind i hovedet. Det er et forløb, hvor I skal bruge det, I har lært i de tidligere kurser, og også referere tilbage til litteratur fra de tidligere kurser, I har haft. Og det er så primært i lyseblå, tror jeg det er. Det er ting, som udgør
de kurser, der er målrettet IT bacheloruddannelse. Det er primært dem, I skal bygge på, og der er altså sådan nogle krav i projektformuleringen, som gør, at I skal behandle jeres projekt med teknikker fra alle de 3 foregående kurser. I skal også inddrage forretningsforståelse og store IT-innovationer. Der er I jo fået al ambitionen til at være innovativ, så det kan I ikke undgå. Kursusbeskrivelsen siger, at læringsmålene er, at I skal lære at gennemføre et projekt, hvor I går fra selv at formulere et problem, gå ud og lave nogle undersøgelser, foreslå nogle alternative løsninger, vælge en af dem, bygge prototyper, som fungerer som proof of concept for, at den idé, I har fået, den er god. I skal også kunne argumentere for, at det er noget, der potentielt kan blive til et produkt, som nogen vil købe. Det er også en del af det forretningsforståelseselement, som I er blevet introduceret i også. Og så skal det evalueres med nogle få brugere, som ikke er jer selv. Vi kan jo ikke nå alting på 10 uger, men der skal dokumenteres en form for evaluering af det produkt, som I laver prototyper på. Så det er rammen. Udover det, så står der altid en masse i kursusbeskrivelsen, men det vigtige, som jeg lige vil trække frem her, det er så, at evalueringen her er jo en eksamen med ekstern censur, og det bliver en helhedsvurdering af det skriftlige, I laver, den prototype, som I demonstrerer til udstillingen, som jeg kommer til om lidt, og endelig en individuel mundtlig eksamen, hvor I får lov til at trække de store linjer op i forhold til en bestemt del af det produkt, I har udviklet. Undervisningsformen er som sagt, at de arbejder primært selvstændigt. Der vil være nogle indlæg, som jeg sagde, men det vigtige det er, at alle kommer i en gruppe, og de vil instruktorerne hjælpe med i dag, at de alle kommer i en gruppe af en vis størrelse, 3-4 stykker. Jeg tror nok, der er noget statistik, der viser 3 er optimalt, men 4 er fint. 2, så begynder man at få travlt, og 1, det har jeg aldrig set. Så man skal sørge for at få dannet nogle grupper. Og jeg ved, I har arbejdet i grupper indtil nu, i for eksempel fysisk design, så jo bedre man kender hinanden, og jo hurtigere man kan komme op til speed i de grupper, jo bedre. Så det er det, I skal gøre i eftermiddag. Skynd jer at finde ud af, hvem det er, I vil være i gruppe med. Og sammen med instruktorerne får I så navngivet jeres grupper og få fundet et sted over i Chomsky-labbet, hvor I begynder at indrette. Det er der, I sidder. Og så får I uploadet jeres gruppemedlemmer til kortadmin, og I skal også lave en lille gruppeblog, så instruktorer og undervisere kan følge med i jeres fremdrift. Så det er noget af det, I får etableret efter det der, det hjælper jeg med at gøre. Forløbet vil derefter foregå sådan rimelig skematisk efter en slags indholdsfortegnelse rapport, I skal lave til sidst. Det vil sige, at vi har specificeret en række delafleveringer, som skal indgå i projektrapporten. Og
de delafleveringer, dem får I et tilbud om at få reviewet undervejs af instruktorerne, af mig og af Tim. Så det gælder om at komme i gang med at skrive sine overvejelser ned og få så meget med som overhovedet muligt i de delafleveringer, som vi lægger op til undervejs, sådan at I får en god og tidlig respons på det, I arbejder med. Og de delopgaver, som projektet her består af, det er, at I først skal lave en aflevering, der går ud på at beskrive jeres afgrænsning og de domæneundersøgelser og brugerundersøgelser, som I laver. Derefter skal I gennem nogle brainstorming-teknikker og design-sessioner komme op med et designkoncept. I må gerne starte med nogle alternativer, og så på et tidspunkt, så gennem vejledning, så ender I med at vælge en ting, I går efter. Jeg kan sige, jo længere tid man holder mange alternativer åbne, jo mindre når man så på det, man faktisk ender med at vælge. Så der er også et vist pres for at kunne tage nogle beslutninger undervejs. Og det er altså en af faldgrupperne, som jeg godt kan røbe her, det er, hvis det er sådan, man skifter idé rigtig mange gange i den fase her, så kan man godt ende med at få lidt travlt. Så det gælder altså om at have næsten i klovfuglen her til at starte med, og hvor måler er ret efter at få undersøgt de ting, de områder af domænet, som I hører om lidt, som I mener er de mest interessante, og så få taget et valg. Det vil sige, et af årene, der havde vi sådan en wildcard, at man sådan lidt selv kunne vælge. Og det var op mod halvdelen, som så tog det der wildcard og gik efter det. Og alle dem, der tog det der wildcard, de brugte alt for lang tid på at finde ud af, hvad de ville lave, hvorimod dem, der bare valgte inden for lidt mere snævre ting, de var hurtigt i gang. Så vi prøver at guide jer hurtigt i gang med at få valgt, hvad det er, I gør. Men det her, det er altså ikke en opgave, hvor vi har stillet opgaveformuleringen op, og så skal I bare finde løsningen på et problem. I skal faktisk selv lige ud og formulere problemet også. Det kan jeg godt tage lidt længere til. Så det er en udfordring. Den foreløbige plan er så, at I skal lige se her, om jeg er noget. Nej, det jeg tror, det går. Jeg tror, jeg har skrevet noget på næste slide, som jeg skal stå. Den foreløbige plan, den kommer også ud senere i dag, hvor vi har givet vores forslag til, hvad der vil være at oplægge om mandagen. Og så de der forskellige delafleveringer, de er plottet ud på nogle dage i forløb. Helt indtil I kan se den mundtlige eksamen her sidst. Jeg har med vilje skrevet foreløbig plan, fordi der kan og vil ske nogle små ændringer. Men det her, det er hovedlinjerne. Og jeg vil gætte på, at de der afleveringer, der står i rødt, de meget snart er rimelig faste, sådan at det er dem, I kan pege efter. Der er selvfølgelig nogle kalendere, som vi skal gå op i forhold til, hvornår vi kan review. Men det er sådan, som planen er lagt op. Og som jeg så også har indtydet, så er det at lave en prototype, som viser proof of concept, det er centralt i det her projekt. I skal komme op med et design til et produkt, og I skal altså kunne lave en prototype, hvor man kan evaluere,
om det er en produktidé, der holder. Nu synes jeg måske, det er et koncentreret forløb, det her. Men altså jeg har været mange projekter sammen med industrivirksomheder, og hvis jeg skulle drage en parallel til en, så kunne det for eksempel være nogle designprojekter, vi så på hos Lego. Hvor det typiske det er, at man får nogle få uger. Det er lidt flere uger, end vi har her. Det kan også nogle gange være, det er lidt færre uger. Og så er der måske en 3 forskellige grupper, der bliver sat til at skulle komme med et oplæg til en produktdirektør om, hvad er nu det næste produkt, Lego skal satse på med ITI for eksempel. Og så gælder det altså om at komme op med nogle gode idéer hurtigt og kunne vise, at det her det faktisk er realiserbart. Og den fase, I er i her, det er så den billige fase, hvor man kan eksperimentere og stadigvæk ændre på idéerne. Hvis sådan et stort firma som Lego, som så sætter et eller andet legetøjskoncept i produktion, jamen der er det rigtig dyrt at begynde at lave ændringer eller opdage fejl, når man først er begyndt at pakke et legetøjskoncept med IT ned i pakkerne, der er ude på hylderne. Så derfor er man meget omhyggelig omkring det der med at kunne lave et proof of concept og have nogen til at vurdere det. Både fra markedssiden og fra brugersiden osv. Så de har konsulentfirmaer, der så tester deres produkter i prototypestadiet, inden man går videre og faktisk beslutter at køre det ud. Så det kan godt være 10 uger, måske lidt tilfældigt i forhold til det, men det der med at skulle lave sådan nogle produktforslag forholdsvis hurtigt, det er 3 måneder og 4 måneder, men det er en typisk arbejdssituation, når man kommer ud. Så det er ikke bare et helt kunstigt forløb, vi har udtænkt for det her. Og det vi så også lægger op til her, med den der udstilling til sidst, det er, at det domæne, som vi nu kaster os ud i, der vil vi invitere nogle både virksomheder og brugere fra det domæne til at komme og kigge på de idéer, I står og viser frem. Så vi kunne lege, at det var Legos direktion, der går rundt og kigger på de produktforslag, som de forskellige designgrupper er kommet op med. Og så skal de ranke med nogle karakterer, hvad man vil sætte til deres næste produktudvikling. I virkeligheden så er det så mig og en sensor, der går rundt og giver nogle karakterer i stedet for. Men I kan tænke på det lidt på den måde. Men den der prototype, som I skal lave, den skal så virke som et proof of concept på en eller anden vision, som I kommer op med forholdsvis tidligt. Det typiske det er, at man får beskrevet en vision, som er lidt større end det, man kan nå og implementere et proof of concept på. Men ideen er, at man i løbet af den første del af projektet her finder ud af, hvad er det for et problem, vi vil angribe, og hvad er det for et designkoncept, vi vil foreslå for at komme med en løsning på det problem. Så vil man så blive bedt om at lave nogle delprototyper. Der skal være noget fysisk. Der skal være en form for interaktionsprototyp. Der vil typisk være noget audiovisuelt på en telefon, en tablet, en touchskærm eller på et gulv, eller hvad ved jeg, som I skal prototype. Og der skal I så vælge, hvad det er for nogle centrale aspekter, som I vil illustrere det her teste. Der skal være et fysisk design, så der skal I også vælge ud, hvad er det for nogle
dele af det her koncept, som er mest udfordrende rent fysisk, og så laver de prototyper, der er med til at afdække, hvilken løsning man skal vælge her. Og til sidst så skal der også være kommunikation med omverdenen, så jeg kan ikke lave et fuldstændig standalone dæks, som ikke kommunikerer. Der vil typisk være behov for, at der er flere brugere på, som har hver deres dæks, som kommunikerer med med en server og udveksler nogle informationer af en eller anden art. Så det skal vi også have på plads og lave et proof of concept på, hvordan vi gør det. Og så vil det typisk nok være sådan, at det I så når at udstille, det er sådan noget, der ligger derinde i midten, hvor I får integreret de her ting. Så der er det jo så vigtigt, at I jeres rapportsammenhæng jo beskrive, hvordan I er kommet fra den der store vision, og så ned til den der meget fornuftige udvælgelse af de aspekter, som I vil lave proof of concept på og få evalueret. Og så skal I gerne argumentere for, at den evaluering, som I så får lavet af den der del, der er faktisk giver et bud på, om den her lidt større vision har livets gang på jorden som et IT-produkt. Detailplanen hen mod afslutningen, den behøver jeg ikke at trække mig med. Altså, der er en afleveringsfrist, som er sat. Og efter afleveringsfristen har jeg så godt en uge til at blankpolere jeres prototyper og nogle plancher til en udstilling. I Chomsky Lab eller et andet sted. Når I så har fået det blankpoleret, så holder vi den der udstilling den 18. juni fra 14 til 17. Og der må I gerne invitere familier og venner. Vi stiller små forfriskninger frem, og det har været en rigtig hyggelig dag, hvor man ser de her forskellige produkter. Og så prøver vi selvfølgelig at få så mange kvalificerede folk, der har noget med det domæne at gøre, til at komme ind og gå med rundt og stille kritiske spørgsmål og komme med beundrende udfald af forskellige art. Jeg kan sige, et af de firmaer, som gik en tur sidste år, hvor det handlede om en lokal sportsplads, han skrev til mig ugen efter, at han lige havde været på en messe nede i Tyskland med sportsudstyr. Og han synes faktisk, at han havde fået mere ud af at være på den her PDP-udstilling, end han havde fået at tage ned på den der messe nede i Tyskland, fordi han synes, der var flere nyskabende idéer her. Det var mere mainstream produkter, han så ned på den messe. Så hvis det er sådan, man engagerer sig i det her, så kan man faktisk godt imponere nogen lige på det domæne, som man beskæftiger sig med. Men det kan I selvfølgelig også i år. Så vi skal gerne have sådan nogle citater fra det nye domæne her. Så kan vi heller ikke trække den længere. Jeg kan finde ud af, hvad det handler om. Projektet i år. Og i sidste har det handlet om først i 2008 IT-produkter til fremtidens nyheder, eller fremtidens elektroniske nyheder. Så har det handlet om IT-produkter til nattelivet. Vi ser nu de der billeder, der er lidt mørke og sådan noget. Det der, det er nogle af de strips, der er der, det er ID-tags, som man kan bruge til at socialisere med på et diskotek, når man ikke kan høre hinanden sige svar på, hvad navnet er, så kan man så vise hinanden et armbånd, så får man udvekslet Facebook-kontakter og det hele automatisk. Der er masser af forskellige café-opstillinger, for eksempel fremtidens nyheder,
I det projekt, der var der en gruppe, som faktisk lavede et multi-touch-spor, som de byggede helt selv. Det var vi noget imponeret over. De har fundet en beskrivelse på nettet, og så byggede de et multi-touch-spor, som selvfølgelig skulle stå på caféen, så man kunne læse og kommentere nyheder, og måske skabe sine egne nyheder direkte på café. Nede på nettet der kan I så se noget af det fra sidste år, hvor der var fokus på sportsudstyr. Der er nogen, der har udviklet deres helt eget spil, som er sådan lidt basketball-inspireret. Men der er altså sensorer og aktuatorer i det der, og den måde man kunne måle på, om det der det virkede, det var jo meget folk, de faktisk kom til at svede, fordi det virkede så lang tid, at de kunne spille et helt spil, og jeg synes, det var sjovt. Så det er eksempler. Så det var emnerne for de sidste 4 år. Vi skal finde på noget nyt hver gang, så I ikke bare kan kopiere de gode idéer fra året før. Så i år, der er emnet IT-produkter til Nej. Og det oplæg, det kommer om lidt, når jeg er færdig med at snakke her. Det er så Morten Køn og Lone Taber, der har listet sig ind op bag værst i lokalet her, som står for Center for Pervasive Healthcare og CareTech Innovation og mange spændende ting inden for sundheds- og velfærdsområdet. Og de har en lang række eksempler på projekter, firmaer, brugerorganisationer, som kan danne en ramme for jeres projektarbejde i år. Så baggrunden for at vælge det er, at vores velfærdssystem er en dyr sag for samfundet. I aviserne har I sikkert, jeg ved ikke om I sidder for det, men nogle af de andre nærmere os der, hvor det der med sådan øver som ældre byrde, det begynder at lyde til tungt. Men at vi lever længere og længere, og der bliver flere og flere ældre i samfundet i forhold til, hvor mange der faktisk er på arbejdsmarkedet og skal forsørge de ældre. Så der er behov for velfærdsløsninger, som kan reducere de samfundsmæssige udgifter. Der er også mange flere ting, man kan behandle for, man kan få støtte til at leve med, så man kan få et bedre liv, måske i sit eget hjem med en eller anden kronisk lidelse. Så det er der jo rigtig mange, der gerne vil efterspørge, og det er også dyrt. Så generelt så efterspørger befolkningen en masse velfærdsteknologiske løsninger. Og det er en stor samfundsmæssig udfordring at lave dels organisatoriske og infrastrukturmæssige tiltag, som håndterer nogle af de her store udfordringer. Men der er også en stor efterspørgsel for mere isolerede produktidéer. Det skal selvfølgelig kunne spille sammen med omgivelserne i form af de infrastrukturer, man nu har i sundhedssystemet. Men der kommer rigtig mange idéer op til, hvordan man kan angribe bestemte målgrupper, bestemte typer af problemstillinger i forhold til velfærdsudfordringer. Og der taler vi meget om sådan nogle borgernære IT-produkter, altså nogle, som kommer ud til borgerne. Måske deres eget hjem, eller de bærer det på sig, eller det er nogle, de interagerer med over nettet, inde på, sammen med nogle professionelle på hospitalet eller på en anden form for sundhedsvæsen. Så
når I om lidt har hørt inspirationsoplægningen, så vil I have en masse idéer til områder, som, hvor man kan sætte ind med nogle IT-produkter. Og der er det sådan, at det kan godt være, at det her område også associerer til nogle meget store systemer, sådan, eller EPJ og den slags. Det er jo ikke den slags, I skal kaste ud i at designe og prøve at bygge på de her 10 uger. Så det, I er nødt til at gøre nogle antagelser om, det er, hvis det er sådan, I nu laver et eller andet sensorbaseret system, som kan måle noget på en bestemt kundegruppe hjemme, så er vi så nødt til at gøre nogle antagelser om, at I sådan webteknologisk selvfølgelig godt kan aflevere de her data til et større system, som nogle andre har. Og det er også vigtigt, at I er i stand til at kunne reflektere over, hvad er det for nogle grænseflader, der måtte være til andre dele af samfundet. Så I ikke bare laver sådan en isoleret ø, som der faktisk findes mange af i forvejen. Så det er godt at kunne tænke ind i en større sammenhæng. Og altså der findes allerede nogle forskellige produkter, der kan inspirere. Og det får I en lille introduktion til i dag. Og konteksten er altså, at Lone Morten blandt andet er leder af det her CareTech Innovation Center, som har en masse virksomhedskontakter og brugerkontakter. Og det vil de snakke meget mere om i deres oplæg. Det vi har valgt her for, at vi ikke bare skal styre ud i alle mulige retninger, det er at sige, at der er 3 temaområder, som vi mener er fornuftige afgrænsninger, som giver nogle frihedsgrader inden for hver, men samtidig også giver en afgrænsning, som gør, at vi ikke ender i den der wildcard-sum med at tænke på, at det kan være hvad som helst, de skal kaste ud. Så I skal i det project brief, som vi beder om at skrive her som aflevering 1, aflevering 0, det er et link til den blog, hvor vi kan følge jeres aktiviteter, men aflevering 1, det er faktisk den, hvor I beskriver, hvordan I har valgt at angribe hvilke problemstillinger her. Og der er det altså sådan, I skal vælge et af de her primære temaer, og så må I inden for det gerne vælge den målgruppe, eller det støttebehov, eller den lidelse, eller hvad det nu måtte være, som I vil kaste det over og lave IT-produkter til. Jeg ved ikke om, der er nogle politisk korrekte termer, som jeg måske ikke er helt enig i, om man må sige handicap, eller lidelse, eller støttebehov, eller hvad det hedder. Men det kan I sikkert fortælle mig om 7 uger, hvad man må sige om den slags. Fordi velfærdsteknologi, det handler ikke kun om folk, der er syge, sådan i gængs forstand. Det handler også om folk, der har en eller anden form for støttebehov, som skyldes for eksempel sociale forhold, eller hvad det er. Og hvis det er sådan, man får den rigtige støtte, jamen, så kan man leve et fuldstændig normalt liv med den støtte. Så det der med at for eksempel kunne mestre en kronisk lidelse, for eksempel er der mange, der i dag lever fuldstændig normalt liv med diabetes, som så stort set ingen i omgivelserne opdager det. Men de har jo faktisk en alvorlig kronisk lidelse, som er bare for 50-100 år siden døde af. Men i dag der findes der jo både medicinske og IT-teknologiske løsninger, som støtter det at leve med det på en meget effektiv måde. Det kunne være et eksempel på det der mestring. Det var ikke så svært. Så det jeg lige vil gøre her som mit lille bidrag, det er så lige at prøve at lave en fast forward hen over som
inspirerende billeder af, hvad det her det kunne være for nogle typer af produkter. Og så, eller hvad det kunne være for nogle områder, man kiggede på. Og så vil Lone og Morten give en langt mere solid, brugsorienteret introduktion til, hvad det kunne være. Jeg lavede sådan en inspirationsoplæg på et tidspunkt på engelsk, så derfor er der at de næste slides primært billederne i teksten er altså på engelsk. Men hvis man går ind og kigger på nogle af de kategorier af produkter, der allerede findes, så har de jo arbejdet rigtig meget med sensorer og aktuatorer her i fysisk design. Så der er jo også mange produkter, for eksempel sådan nogle standalone sensorprodukter, som for eksempel kan måle folks puls, hjerterytme osv., eller måle blodsukker, og lynhurtigt omsætte de målinger til noget, der kommunikeres over nettet til en server, hvor nogen så måske kan hjælpe med at holde øje med, om man har det godt, og man skal have noget mere målrettet støtte, eller man kan bruge det til selv at holde styr på, hvordan ens lidelse håndteres. Og det er jo typisk en kombination af begge dele, at man selv får noget støtte til at håndtere en eller anden form for lidelse, samtidig med, at man så måske kan bruge de data sammen med en professionel behandler på et senere tidspunkt. Der arbejder også en hel del med smart tøj, som man i stedet for at sætte sådan nogle sensorer meget synligt på kroppen, jamen, så kan det måske være en integreret del af tøj. Det er nok lidt svært at arbejde med for jer, fordi det er vanskeligt. Det er et forholdsvis vanskeligt område at få lavet småt og holdbart, men det der med at bygge sensorer og en form for respons ind i tøj, det er der arbejdet med i mange sammenhænge, og også inden for velfærdsområdet. Stole er også eksempler på stolemøbler, som understøtter bestemte former for støtte eller monitorering af folk, der skal sidde meget. Men det kan også være mere legende i folk det kan være børn med en eller anden lidelse, som måske har brug for at røre sig og bevæge sig mere, når de skal lære. Så det kan også være sådan en legende, sanse, inspirerende møbler, som man kan forestille sig. Men man skal selvfølgelig kunne argumentere her for, at det har en velfærdsteknologisk vinkel. Det kan også være mekanismer, som kan bruges til, at man kan mærke hinanden på afstand, eller måske lave genoptræning på afstand. Vi har her i et andet projekt lavet en infrastruktur, nogle produkter, som gør, at man kan mærke hinanden, når man navigerer i medier på tv. Det kunne så måske i den her sammenhæng tænkes ind i forhold til, at en behandler kan mærke efter, om man har en bestemt, om man nu har en rette styrke i en bestemt øvelse, man laver. Det er ting, der kan omsættes. Det er ikke direkte velfærdsteknologi i det her. Men det at kunne have et samarbejde med nogle af de steder, hvor man også kan mærke, det kunne være en inspiration. Så er der også et stort område, der er telefonbaseret. Forskellige apps, som holder styr på ens velbefindende og minder ind om ting og sager, man skal gøre. Det kan være, at Lone og Morten siger mere om det her sundhedsbarometer. Vi har også lavet forskellige former for løbestøtten, så man kan
støtte folk i at træne bestemte aspekter, når de løbetræner i naturområdet. Jeg har arbejdet med telemedicinske forsøg, hvor for eksempel mobiltelefoner med kameraer og sensorer i bruges til at give støtte. Og så er der et område med robotstøvsuger, robotklipper og hvad ved jeg, at når man ikke kan hjælp ud, så kan man give de alle en robotstøvsuger. Så det er også et område, som jeg personligt måske synes, at det er associeret meget med velfærdsteknologi, men det kan vi altid diskutere. Men der er også forskellige tiltag omkring udvikling af robotter, som for eksempel et koreansk firma, som Aarhus Kommune samarbejder med. De påstår, at deres emotionelle robotter kan være med til at støtte folk med demens eller børn med DAP ved at kommunikere med dem på en meget struktureret måde og give en form for ensartet respons. Der findes også selvfølgelig en masse robotter, som kan understøtte forskellige former for fysisk vanskelige opgaver. Og det er også noget, der associeres med velfærdsområdet. Vi fodrer af en robot, ligesom Chaplin. Det er også en mulighed. Et andet område, hvor der findes produkter, som har velfærdsteknologisk orientering, det er et område, der handler om bevægelsesbaseret interaktion. Det er så primært et område med genoptræning og forebyggelse. Så jeg ved ikke, om nogen af jer så tv i avisen her for 14 dage, en søndag aften, hvor der var et eksempel på sådan en Kinect-træningsapparat, hvor en fysioterapeut havde indarbejdet nogle træningsprogrammer, og Kinect-kameraer, som kan måle i 3D, kan så give feedback på, om man har udført træningsopgaven korrekt. Og hvis man ikke bare det, så får man så interaktivt råd om, hvad for nogle dele af øvelserne man skal det er et eksempel, hvor legetøj ender til noget, der bruges velfærdsteknologi. Generelt så er kamera-tracking af folks bevægelser. Det kan være meget relevant i velfærdsteknologisk sammenhæng. Jeg har selv været involveret i den her, som er bevægelsesbaseret læringsstøtte til børn med hørehæmmede. Vi har også arbejdet med træningsredskaber, hvor man laver sensor- og aktuatorsystemer, som understøtter at det at træne nogle bestemte fysiske aspekter bliver sjovt eller det at spille et computerspil. Og det kan jo være motiverende i den sammenhæng, hvis man skal lave nogle bestemte øvelser på den samme måde rigtig, rigtig mange gange over en lang periode, hvis man for eksempel et eller andet med et knæ, der skal genoptrænes eller hvad ved jeg. Så det var nogle eksempler på typer af teknologier, som skal bidrage i den her sammenhæng. Så jeg vil lige ganske kort sige lidt om målene og afgrænsningerne, og så skal vi meget snart have en kort pause. Men det her mål, det er, at I skal lave et IT-produkt, som I kan placere i forhold til de temaer her om den målgruppe, og der er fejl på sidste år. Kan jeg se? Pinligt. Men løsningen skal funktionere sig i forhold til det
benspænd, som hedder, at de skal altså understøtte, at der er flere samarbejdende moduler i jeres system, i det produkt, I laver. I kan ikke lave et fuldstændig standalone produkt. Det skal have et net element. Det kan være kommunikation med nogle professionelle støttepersoner. Det kan være social kontakt mellem en bestemt målgruppes folk. Det kan være social kontakt i al almindelighed. Det kan være automatisk indsendelse af sensordata og notifikationer omkring ting, som man skal tage højde for som den person, der får støtte. Og det er sådan et andet benspænd, det er, at der er mange i dag, der siger, okay, vi laver bare en smartphone-app, fordi det kan løse alle problemer. Men i det her kursus, der er det fysiske design og samspillet med de fysiske omgivelser et vigtigt element. Så det at lave et produkt, som alene består i en grænseflade på mobiltelefonen, det er ikke tilladt. Der skal være et samspil med noget udenfor, det kan være noget i omgivelserne, eller det kan være noget på kroppen af personen, eller hvad det må være. Men det at bare lave en smartphone-app helt standalone, det er ikke helt tilstrækkeligt. Og det er selvfølgelig nogle tekniske begrænsninger, som vi sætter op for, at der er en vis ensartet. Det er jo ikke, at vi kommer rundt omkring de tekniske emner, vi gerne vil have teknisk på. Men nu er det blandt andet køber ind til kurset, det er sådan nogle Android tablets. Og det der jo så ofte så også kan være en mulighed der, hvor man laver noget, hvor man embedder sådan nogle tablets i et fysisk produkt, som giver den rette støtte på det rette sted i forhold til den fysiske omgivelse. Og endelig så skal I jo kunne argumentere for, at det her er et produkt, som skaber så meget værdi, at nogen på et tidspunkt kan finde på at investere i det. Det er faktisk sket med nogle af de projekter, der er lavet i den. Så I skal selv kunne argumentere for det. Det eneste, jeg vil gøre her i forhold til det opgaverne, det er sådan lige at introducere den første, som vi skal arbejde på. Der kommer et dokument ud lige efter forelæsningen her, hvor det hele står beskrevet. Den kommer til at ligge under dokumenter på kortet. Men den første opgave, som vi skal arbejde på, som har en læsning om cirka 14 dage, det er, at I skal have fundet ud af jeres målgruppe, jeres tema, og så skal I ud og lave nogle undersøgelser, som giver grundlaget for en brainstorm, en design brainstorm, hvor I kan komme op med nogle mulige løsninger til de problemer, der er interesseret. Og det skal I have beskrevet. Og der er det sådan, at det er også en slags kontrakt på resten af projektforløbet. Det er jo sådan, at når vi nu er blevet enige om, at det I har beskrevet, det designpolitik her, det er godt nok, så kommer I altså ikke ugen efter at sige, at I vil hellere lave noget andet, uden at der er et meget, meget vigtigt argument, som for eksempel dem, vi vil lave det her sammen med, de lige pludselig har brændt jer af, og et eller andet dramatisk. Ellers så skal I holde fast i det, vi er blevet enige om lidt på Friday Club. Vil I hjælpe til jer? Så det var egentlig det, jeg ville sige om delopgaverne. Så får I det her undervejs, sådan som de dukker op på planen. Og det sidste, jeg så lige vil sige, det er, at vi er over i Chomsky Lab. Det
stiller vi nogle ting til rådighed. Arduino kender I, der ligger touchskærme og projektorer og forskellige ting og sager, som I kan bruge. Men noget af det, som målrettet til det projekt her også gætter på, at I måske kan få brug for, det er sådan nogle tablets af forskellige størrelser, Kinects osv. Og hvis det er sådan, I har nogle specielle behov, så gælder det om, at I allerede i forbindelse med jeres project brief identificerer, at hvis vi skal komme igennem med det her, så skal vi have købt det og det. Og hvis det er noget, der koster 100.000, så får jeg lige ikke glemme det. Men hvis det er noget, der koster 2.000, så kan det være, at jeg kigger på det og så siger, det lyder fint. Men det er altså en vurdering, hvis det er sådan et eller andet meget specielt, som ikke er med på den der liste. Men man kan selvfølgelig ikke have forudset alle aktivitet, som vi lægger på dagen. Så derfor kan vi ikke have det hele på lager. Så det gælder om, at I kommer på banen der. Derudover så er der et lille budget på 500 kroner til tape og lim og træ og hvad I ellers måtte have brug for at lave jeres fysiske prototyper. Og hvis I har brug for mere igen, så er I nødt til at spørge. Og arbejdsgangen det er, at får nogle bomber for det I køber. Og så har Søren Poulsen en meget, meget effektiv maskine til at betale jer penge tilbage. Så er det tid, det kommer. Nå, okay. Det var sådan mit overdrivelse, kunne jeg forstå. Ja. Men det rammer. Så nu har vi lige 10 minutters pause inden Morten og Lone går på. Er der nogle spørgsmål? Jamen, så er I jo fuldstændig klar.